og sæt jer ned. Kære danser og kære publikum, vi vil gerne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til årets første danseopvisning 2024. Hvor er det fantastisk, at vi igen kan samle så mange og så stort et fremmøde for vores dansers skyld. Danselektionerne for denne sæson er næsten gået, og vi kan kigge tilbage på mange gode lektioner. Vi er to meget glade og stolte instruktører. Det er så fedt at se, hvor godt et sammenhold vores dansere har på kryds og tværs af hele danseskolen. I møder hinanden, I husker hinanden, og I nyder hinandens selskab. Og det ser vi specielt sådan en dag som i dag. Der er ingen tvivl om, at alle os her på scenen, vi har glædet os. Vi har ydet, vi har knoklet for at blive klar til i dag. Og som jeg plejer at sige, så er det her jo en danseopvisning. Så vi beder jer, publikum, om at bakke vores danser op med god energi og store klapsalver. Hold jer endelig ikke tilbage, danserne har fortjent det. Så nu vil vi lige høre, inden vi går helt i gang. Starhold, er I klar? Ja! Yeah! Danset 4, er I klar? Ja! Girlie 1, er I klar? Ja! Danset 3? Ja! Og Cool Kids? Ja! Og hvad siger I, Danset? Er I klar? Ja! Og Danset 2? Og TikTok? Yeah! Girly Style 2? Yeah! T-Dance? Yeah! Og Extreme? Yeah! Og så skal vi her på scenen og lige høre publikum, er I klar?